Mikkel? Ja? Synes du, den kage, du fik i morges, smagte godt? Om den smagte godt? Ja. Nej. Vi synes du ikke det? Altså, ved du hvad? Jeg troede ikke også, at jeg havde fået influenza, fordi jeg havde så meget kvalme, men så viste det sig bare at være kagen. Mikkel, jeg havde bare... Det var mig, der bagte den. Lige så snart jeg havde været på toilet, ikke også, og den røg ud af systemet, så havde det bare meget bedre igen. Mikkel, det var mig, der havde bagt kagen. Nå for søren. Ja, det var det. Så okay. Nu får du simpelthen din straf. Nu har jeg det meget bedre med mig selv. Au. Så. Ja. Ej, Mikkel? Ja? Og det var ikke så godt, det her. Ej, der kom vi lige et andet sted hen, da. Ja, det gjorde vi der. Jeg vil ønske, at vi kunne flyve hen, fordi det var bare at tage meget hurtigere. Ej ja, Mikkel, det har du ret i. Skal vi ikke prøve at bygge en flyvemaskine? Det vil være genialt, så kan vi se, hvem der kan bygge den bedste flyvemaskine. Ja, eller hvem kan bygge det sejeste fly i Minecraft? Ja, og så skal vi ud altså vurdere nede i kommentarfeltet, hvem der gør det. Ja, Mikkel? Ja? Ja, du bygger bare derover, hvor du er lige nu, fordi jeg har fundet et sted, hvor jeg kan bygge en flyvemaskine. Skal vi bare starte eller hvad? Ja, det tænker jeg lidt. Hvad tænker du i forhold til flyver? Hvad vil du bygge? Jeg vil bygge fly. Hvad tænker du? Det tænker jeg faktisk også, din wannabe. Nej, det er jo fly, vi skal bygge. Så er jeg jo ikke nogen wannabe. Åh, ja. Ja. Altså, tænk dig der lige lidt om der, ikke? Og det synes jeg altså, det er simpelthen ikke for godt, det der. Sådan der. Ej, Mikkel, det er faktisk ved at være lidt tid siden, vi har lavet en video sammen. Ja, er det ikke ved at være 2 uger siden, eller sådan noget? Eller jo, så please like den her video, så ved jeg, at mig og Mikkel bliver rigtig glade. Ja, og så kan det være, at vi optager meget mere. Ja, det kan være, det kan faktisk godt være nu, når vi lige tænker over det, ikke også, Mikkel? Det kunne måske godt være, Mikkel. Okay, jeg hopper ud af det her opkald om 3, 2... Nej, Mikkel, det skal du ikke. Nej, okay. Super, men i hvert fald, så er jeg godt i gang, og det bliver en kæmpe flyver, den her. Jeg kan godt sige, at den kommer til at kunne have både mig med, og alle de besøgende, der er i den zoologiske have, der er lige her ved siden af. Ja, det er jo så min lækre zoologiske have. Ja, det er ikke særlig lækre zoologiske have, men altså, det kan vi da godt lade som om. Ja, faktisk. Super duper. Hvad er Mikkel? Ja. Er det sådan, at når vi ser dit fly, ikke også, må jeg så prøve at sidde i det? Ja da. Ej, det er jeg glad for. Selvfølgelig. Fordi så styrer der det ned i jorden. Nej, du skal da ikke styre flyet. Det kan jeg da love dig for, jeg skal. Det er da direkte sindssygt at gøre sådan noget. Ja, lidt, men... Ja, det er det faktisk. Det gør jeg ikke alligevel, Mikkel. Nej, tak. Det var så lidt. Men i hvert fald så har jeg en dør i nu. En dør? Har du det? Ja. Det var da ikke så godt. Hvorfor var det ikke godt? Jeg ved ikke. Jeg har faktisk allerede bygget landingsbanen. Hvad? Ja, jeg har bygget en landingsbane, Mikkel. Og så må du simpelthen kunne tage det eller ej. Det kan jeg så ikke tage, vel? Og den havde jeg ikke lige tænkt over, den der. Så simpelthen. Ej, Mikkel. Ja? Jeg er ved at bygge kroppen nu. Er du ved at bygge kroppen? Ja, jeg er ved at bygge kroppen af flyet, Mikkel. Men vil du høre noget sjovt? Ja. Det er jeg faktisk også. Jo. Ja. Så kan du bare lære det, simpelthen. Sådan der. Jeg ved, hvor langt det egentlig skal bære. Altså, jeg har et rigtig, rigtig, rigtig langt fly, og jeg er faktisk ved at sætte vinduer i nu også. Ej, er du det? Ja. Altså, hvor mange passagerer kommer der til at kunne være i dit fly? Jeg skulle lige til at sige det, fordi jeg tror faktisk, jeg kan lige se 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Der kommer til at kunne være i hvert fald 14. Hvad griner du af? Ikke noget, Mikkel. Altså, det er selvfølgelig med den bedste benplads, der overhovedet findes, ikke? Ja, okay, det har jeg jo også noget at sige. Ja, lige præcis. Det her, det er luksus. Det er luksus, det her. Ja, altså, jeg tror sådan helt seriøst. Så tror jeg faktisk godt, der kan være 1, 2, 3, 4, 5. Ej, der kan i hvert fald være en 20-30 i mit fly. 20-30? Ja, 20-30. Ej, det passer ikke. Det gør det da, Mikkel. Hvad tror du selv lige? Hvem tror du lige, du er, var? Mikkel? Åh, ja, det er rigtigt nok. Ja. Så ja.
Hov, det kunne da egentlig være, at jeg lige skulle lave det ud af det her og sådan her. Åh, det bliver fedt det! Bliver det fedt eller hvad? Ja! Det var da godt for dig, simpelthen. Hov, jeg mangler lige hurtigt. Sådan der, tror jeg. Wow! Og så skal jeg vist lige hurtigt have... Sådan der, tror jeg. Oh my god, det her, det bliver godt, Mikkel. Bliver det godt? Det bliver rigtig godt. Sådan der, ja. Og så lige her også. Og så kører vi det her henad. Og faktisk, for det skal være løgn, ikke, Mikkel? Ja. Så kunne det da... Altså, ja, det er fordi, jeg lige har optaget en video, ikke også? Hvor at jeg flyver i et hus. Hvor du flyver i et hus? Ja, og Mikkel? Ja. Faktisk, ikke også? Ja. Så jeg seriøst lige en blomst hoppe væk der. Det ved jeg da ikke, om du gjorde. Det kan være, jeg ser syner. Nå, faktisk, så ville vi jo kunne, hvis det var, vi byggede det i version 1.17, eller 1.7.10, 1.12 til... Okay, whatever. Så ville vi jo faktisk godt kunne flyve i dem her. Ja, flyve i dem? Ja, er det ikke vildt? Ja, det er faktisk vildt nok. Ja, så vil vi kunne flyve i dem, eller hvad? Altså, ja, sådan det... helt legit flyve i vores fly. Okay, det er lidt crazy, synes jeg. Ja, det ved jeg. Jeg ved ikke rigtigt, om jeg vil have lyst til at flyve i mit eget fly, men altså, det er jo... Det ved jeg ikke, om jeg kunne have lyst til. Hvad, flyve i dit eget fly? Hvordan bygger du det? Ja. Bygger du det ud af bambus eller et eller andet? Nej. Okay. Ej, skal vide, om det her, det lige skal derop til, så? Ej, det ser da godt nok mærkeligt ud. Åh, det bliver et sindssygt fly, det her. Mit kommer faktisk til at kunne have plads til 24 i stedet for. 24 i stedet for? Ja. Du må da have slugt noget, du ikke kan tåle. Nej. Altså jo, så skulle det næsten være den kage, du bagte mig tidligere. Hey, Mikkel! Ja, den kunne jeg da slet ikke tåle i mit system. Den var da... Altså, det var puha da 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 da. Puha? Det var lige... Ved du, hvad der er puha? Lige op over, synes jeg. Ved du, hvad der er puha? Ja, din kage. Men hvad ellers? Dit byggeri, du. Nej. Det kan jeg love dig for, kammerat. Ej, der synes jeg altså lige, at det er jer derude, der skal vurdere det. Mit byggeri er ikke... Mit er ikke puha, mit byggeri. Nå, okay. Det er et sindssygt fly, det her. Altså, jeg er virkelig, virkelig glad for mit fly. Ja, det her er faktisk godt. Nu skal lige se. Hvor mange vinduer der skal bære? 1, 2, 3, 4, 5. Wow, hvor er det der pænt. Ej, hvor er det grimt. Hvad? Du har ikke fundet mit, vel? Nej. Okay. Det var bare fordi, jeg havde lige bygget det rigtig grimt. Ah, ja, det kan jeg jo godt forstå. Hvad? Det, altså... Jeg ved du godt, du havde bygget det mega grimt. Ja, sådan der. Er det sådan der, det skal gøres? Er det sådan der, det skal laves måske? Og så ude her? Det ved jeg da ikke. Vi prøver med sådan der. Ej, hvor er det nice! Jeg har oh my god! Oh my god, Mikkel! Hvad så? 1, 2, 3. Ej, en alt for lille vinge. Det kan vi ikke. Ej, altså det er mit fly, der er fedest i hvert fald. Det ved vi begge to godt, og så sådan er det. Så behøver vi ikke at snakke mere om det. Så der! Har du failet? Det er overhovedet ikke, kammerat. Nå, okay. Nu skal jeg bare lige lave det om på den anden side her også, og så er jeg faktisk ved at være der. Ved at have bygget det færdigt? Ja, yeah, altså, jeg er næsten færdig med vingerne, og så er jeg der. Altså, det er mega svært at lave sådan to vinger. Altså, det er svært at bygge, når man er så dårligt til... Nu synes jeg godt nok lige, at det var lige op over det der. Ej, det bliver godt det her. Er du sunshine i kokosnøden? Er du da sunshine? Jeg er ikke særlig sunshine. Sådan er jeg, tror... Jo. Sådan der. Så er min flyver, den har vinger nu i hvert fald. Ja. 4, ja, jeg mangler bare en hæl nu. Og så selvfølgelig lidt indretning. Hvor langt er du? Jamen, jeg mangler også kun lidt indretning. Jeg mangler faktisk kun indretningen. Hvad? Mangler du seriøst kun indretningen? Nej. Så der, så er hælen stort set færdig. Er den det? Yes. Ja. Nice, Mikkel.
Jamen, så glæder jeg mig til at se, at vi skal... Eller at vi lige om lidt... Altså... Og når jeg siger lige om lidt, Mikkel, så mener jeg det. Vi skal seriøst lige om lidt se dit byggeri. Nej. Altså, ikke lige om lidt. Så jeg tror faktisk, at jeg vil være der. Jeg er faktisk meget tilfreds med mit design. Som er herregrebet. Nej, det er det ikke. Nej, vel? Nej. Jeg er faktisk sikker på, at det er mig, der vinder den her gang. Så er det... Okay, det er den flotteste flyver, jeg nogensinde har bygget. Og jeg kan godt sige, at jer, der sidder med derude, ikke også? I kan godt glæde jer til at se den. Ja. Vi kommer over til... Eller I kommer over til... Det er en rigtig flot flyver, synes jeg selv. Og kunne se Mikkels flyver lige om lidt. Nej, hvad kommer vi til at gøre der? Så op der, okay. Det her fly her, Mikkel. Du skal bestemt lægge mærke til detaljerne. Altså, hvordan jeg har lavet selveste flyet sådan lidt rundt i det. Ej, hvor er det godt. Jamen, jeg er faktisk færdig. Er du færdig? Jeg er helt færdig, kan jeg godt sige dig. Det er jo unfair. Mikkel? Ja? Halløj, du. Jeg er faktisk der, hvor man kan kalde mig for færdig. Hvad? Er du det? Ja, jeg er det også er helt færdig. Jeg er helt færdig. Nice. Jamen, Mikkel, så skal vi da egentlig bare til det. Ja, ikke? Jo. Okay, hvad starter vi med? Starter vi med dit? Ja, vi starter med mit, og jeg siger lige til, når du kan teleportere til mig. Okay. Og ved du godt, hvor mit så er han? Prøv at se det der. Ja, det gør jeg. Okay, perfekt. Ellers kan du bare lige tage screenshot af koordinaterne. Det har jeg gjort nu. Okay, perfekt. Okay. 3, 2, 1, BOOM! Se? Dej, hvor er det grimt. Hvad, Mikkel? Det var da helt vildt. Jamen. Ej, det er faktisk mega flot. Det er faktisk mega flot. Synes du det? Også sådan med formen og sådan noget. Ja, for dalen da. Og prøv at se om bagved med halen her, der er lagt detalje i det hele her om bagved. Jeg kan godt se det. Ja, men jamen, altså, jeg tror stadig, skipper. Jeg tror stadig, jeg vinder den her. Tror du det? Ja. Okay, så prøv at se herinde. Det er så herinde, hvor piloterne sidder. Jeg vil lige se, om jeg kunne styrte dit fly. Hvad med det? Men det kunne jeg ikke. Det er så mit fly. Prøv at se herovre, Mikkel, hvad jeg har været i gang med at bygge på en stream. Sådan et moderne hus. Oh. Ja, se, det så kommer man ind hernede. Det er faktisk mega nice. Se. Så kommer man ind her. Og så er der sådan højt op. Wow. Og så kan man gå den her vej. Hov. Hov? Hallo, byggemester, der mangler lige noget der. Ja, der mangler lige et trap. Sådan der. Det var næsten farligt, det her. Så kan man gå op her, ja. Og så tror jeg vist nok, det er meningen, at der skal være et rum her. Og så kan man sådan gå rundt her i gangen. Og så er der et rum ind her. Og sådan noget. Hvor nice. Ja, det synes jeg også. Vil du se mit fly? Jeg kan ikke vente på at vise det. Så er der 3 etager. Ja, Mikkel, jeg er klar til at se dit fly. Okay, jeg tror, vi skal den... Ja, det er rigtigt nok, men jeg teleporterer bare til dig, når du er klar. Okay, jeg er klar nu. Okay, 3, 2, 1, go! What? Hvad synes du? Oh my god, Mikkel, hvordan har du bygget det? Hvordan er det til at bygge? Hvordan er du så god til at bygge flyver, Mikkel? Jeg ved ikke, hvad der skete. Bum, så har du bare bygget en flyver. Ej, det her det er jo sindssygt. Er det flot? Tak. Prøv at komme. Det er flot. Du er syg i skallen. Prøv at se, hvor mange pladser, der er kommet derinde nu. Ja, der er kommet 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 19, 20, 22. Ja, 22 pladser. Ellers så er der kaptajn lige 23. Ej, hvor er det nice, Mikkel. Tak. Sådan, det er godt bygget. Tusind tak. Så kan man jo sige, så kan vi da flyve igen. Ja, det kan vi. Og så må I altså like videoen, hvis I vil prøve at se, at vi faktisk prøver at flyve de her flyvemaskiner. Og det kunne faktisk være sindssygt. Ja, og så husk også lige at like. Altså, kan vi komme op på 1000 likes, så optager det vi i hvert fald... Det tror jeg ikke, det bliver noget til bevis. Så, ja, men så hørte I, hvad Mikkel sagde. Skynd jer at like video. Mikkel? Ja? Vi har stadig nissehue på. Mikkel, hvor blev din... øre af dit hår. Jeg ved ikke. Det er det samme, hvis jeg gør det. Prøv at se her. Nej, jeg kan ikke se noget. Nej. Lad være med det der. Ja. Nå, ha' det godt, ikke også? Skriv ned i kommentarfeltet, hvem der vandt. Vi ses. Hej.